Hej, vægt! Så blev det maj måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på at se, hvad der er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video, den er til vægt, sol, måne og ascendant, og som jeg altid siger, vil jeg altid anbefale dig at se dit og ascendant tegn også. For nogle måneder der vil det altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Jeg vil også opfordre dig til at klikke ned i hjørnet på abonner for så er du altid med på beatet, når det omhandler din klaverjant Vicky Sorot. Og sidst men ikke mindst, så øh, vil jeg gøre lidt reklame for, øh, for min nye... Øh Facebook-gruppe, betalingsgruppe. Det koster 79 kroner i måneden, og så får du en masse gode fordele ved at være med i den her gruppe. Øh, gå øh, ind og, og kig i teksten hernede under for at læse mere omkring gruppen. Og øh, er du mere nysgerrig på, hvordan og hvorledes, så kontakt mig endelig, så finder, vi, øh, så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang med din læsning, fordi det er interessant. Når øh, når jeg sådan kigger overordnet i din, øh, i din kort, så er der altså en konflikt kørende. Mm -hmm. og og, og, og det er, altså, jeg ser det altså primært i forbindelse med, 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 med et menneske eller en gruppe, som det havde, altså det havde, du sgu ikke set komme, det her, eller du havde i hvert fald ikke regnet med, at, at det her skulle komme fra, øh, fra dem. Du får kortet discernment, altså at tingene ikke helt er, som, øh, som de ser ud. Det er ikke helt så fint på overfladen, så du skal altså lige være lidt opmærksom på, hvad det er for nogle aftaler, du indgår i maj måned, fordi der kan altså godt være noget noget sjusk under øh, under overfladen øh, og der er nogle ting du skal tage dig af øh, du har rigtig mange svære korter, når vi taler om svære så taler vi altså om det med at håndtere det der er svært men vi taler også om kommunikation der er altså nogle ting der skal tales om og øh, og med al sandsynlighed, der ser jeg altså også noget med nogle dokumenter, der skal gennemgås. Så vær lige ekstra opmærksom på, hvis du søger nyt arbejde, får du nu også den løn, som du, du berettiget til, at der styr på, på tillæg. Men gennemgå ligesom alt det der med med småt, fordi der er altså nogle ting her, der skinner igennem. Du starter du starter opslaget med at få de fem svære. De fem svære, det er altså en konflikt, der er i gang. Det er en kamp, du er ved at udøve. Og der er altså et, et, et attack eller et angreb. Der er, der, der er altså en position, noget du ønsker at vinde eller noget du ønsker at opnå, ved at gå ind i, i den her proces. Så det kan være, det kan være du anker en sag. Det kan, det kan være, at du, du ansøger om om at få noget juridisk gennemført. Og grund til, at jeg også siger det, det er, at du altså får kortet judgment, retvendt, Når vi taler om, om judgment, så taler vi altså om, at der er noget, der kommer til at rent juridisk at gå, gå din retning. Og, og vi fortsætter lidt i dur nummer 5. Altså, så jeg har også lyst til at sige, gå lige ind på Google, søg på engletal 5 og 55 fordi der er altså et budskab til dig, kære kære vægt. du får altså også kortet fem stave. Når vi taler om stave, stave symboliserer alt det vi ønsker, alt det vi drømmer om, alt det vi vi gerne vil opnå her i livet samtidig med så staven er altså et symbol på grounded energi det her med hvad er det der skal til for at du føler dig tryg, for, for at du ikke føler at, at at bæret vælter eller eller tipper? Så der er altså øh, der er altså en fokus på, på det øh, på det grundlæggende øh, i dit fundament lige nu for at du kan føle dig sikker. Det er altså det du kæmper for. Øh, og vær lidt opmærksom for der kan altså godt være en slange i band øh, øh, ven, vennekredsen eller øh, en øh, en god ven som ikke helt er så god som øh, som de udgiver sig for at være der er altså der er altså et billede af, af en form for, for bedrag her. Øh, og, og kan du ikke, ikke genkende til den her læsning, så gå eventuelt et år tilbage fra i dag ind på, på YouTube øh, og se din, din video der, fordi der kan altså godt være et budskab til dig øh, der i stedet. For vi er alle sammen født en, en forskellig dag. Øh, på et forskelligt årstal, og derfor er der altså forskel på, hvor vi befinder os henne med de her generelle læsninger. Så gå eventuelt tilbage et år og, og se din læsning der. Så får du din nisvær. Øh, altså, du kan næsten se, vi at har, vi har uhyret heroppe, og det er dig, der sidder blandt alle sværene nedenunder. Når vi taler om, om de ni svære, så taler vi altså generelt øh, på det her med at være, være bekymret, også når vi går i seng om aftenen. Tankerne, der raser afsted, og, og bekymringerne vil nærmest ingen ende tage. Det kan altså være svært. Og finde en løsning på den her situation lige nu, fordi det også er så meget op i dit hoved non-stop. Jeg har altså lyst til at sige til dig, prøv at se om du ikke kan skrive det ned, altså skriv, skriv nogle af alle de her øh, ord ned. Øh, fordi jeg har altså fornemmelsen af, at det er altså ikke godt nok for dig. Bare at tale om det det, det, det vil være godt for dig at føre en dagbog, skrive det ned, altså få det ud af, af dit system. Og det kan altså også hjælpe dig på, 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 på søvnen, øhm, fordi der er, altså, der er altså nogle spekulationer, der, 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 der fylder rigtig meget. Lyt til dine drømme, dine drømme kan altså guide dig vej i hele den her proces. Og når det handler om det her med de her blokeringer i din dagligdag, så kan de altså også hjælpe dig med at guide dig videre, hvor er det, du skal lægge dit fokus fremadrettet. Og lige præcis når vi taler om fokus, så får du altså de to svære. De to svære taler om en beslutning. Det er et spørgsmål om at skære igennem, og vi har trappen. Vi har trappen bag ved manden, og trappen taler om om det her med at gå til det næste niveau og øh, at fortsætte øh, den her vej, du er på. Og selvom det er en lille smule op ad bakke, så er det et spørgsmål om at tage beslutningen om at fortsætte processen så du kan vælge at sætte dig ned og tage et hvil, og så kommer der ikke til at ske en hel masse her i maj måned. Tværtimod, så ser jeg altså bare, at du vil fortsætte den her frustrations Proces altså, og så vil det ligesom bare skubbe til dominoeffekten og, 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 og nasse på din energi, og det vil være lidt træls. Men du har også muligheden for her i maj måned at få skåret igennem en gang for alle, og tage beslutningen om at finde din styrke, genvinde din, din power og, og åbne åbne døren op til et nyt niveau til, et, til, en, til en ny transformation om du vil en, en, en ny begyndelse som, som du kan kan vælge at at finde din styrke i som sagt så får du altså kortet uh, judgment uh, og der, det er altså et spørgsmål om at, om, om at, at genfinde din, din magt og din, din power. Tro på dig selv og din egen styrke. Tro på, at du er i stand til meget mere, end, end hvad du i virkeligheden giver dig selv credit for. Øh, så det, det, er et, det er virkelig et spørgsmål om at vende bytten, altså øh, på med ja hatten og finde fokuset igen. Hvad var, det, hvad var det, der var årsag til den her konflikt eller den her udfordring, gik i gang? Og hvad er i virkeligheden målet? Øh, fordi er det, er det overhovedet værd at spille din tid på. At altså, der, der, der er altså nogle nogle tanker du gør dig i forbindelse med, med, med den proces og, øh, øh, og jeg ser altså jeg ser altså du vælger at lægge stridsøksen og sige et snot for me. Altså, den her kamp, den, den, er ikke, den er ikke for mig. Justice kan nok komme. Retfærdigheden skal nok komme. Og, og når vi taler om, om døden, som, som det er her, så taler vi altså om en, en afslutning. Noget, der bliver afsluttet. Så der kommer altså i forhold til det her kaos og den her frustration, som der er lige nu, så kommer der altså en afslutning i maj måned. Og, og døden kommer jo altid med en. Død. Dør åbner en ny proces, der går i gang noget nyt, der skal til at, at starte. Og som sagt, du fik de to svær. Det her med at, sp at, at springe ud af sin skal og hoppe hop ud af sig selv, smide forsvaret øh, og, og ture, kaste sig ud i noget nyt. Når du, når du gør det, så kommer døden. Døden. Æh, døden er altid. Døden er altid uforudsigelig, kan man sige. Øh, og, øh, øh, men, det, men, det, men det er altså også et symbol. Lad os sige, øh, lad os sige at de her frustrationskort, de her sværkort, handler om dig, der så længe har drømt om. Og, øh, at blive gravid, om at få et lille barn, om at, øh, øh, at gennemføre en graviditet uden udfordringer. Øh, så de to svære handler om, nu beslutter du dig for, bare for en stund, det, hele dit liv skal ikke omhandle om graviditet, fordi det, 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 sluger, det sluger hele din energi. Øh, og, øh, og så er det, så er det, at i virkeligheden rent energimæssigt, at du finder finder styrken inde i dig selv, selvtilliden, selvværet, og så kommer døden, så kommer transformationen, så kommer det her med, så er den fandme med i hus, så kommer graviditeten. Altså, øh, og vi har jo et, vi har barnet herovre, jeg ved ikke, jeg ved ikke, om du kan se det, øh, i, øh, i foster øh, i fosterhænden. Og vi har altså også Æ, nøglen i midten af kortet, øh, midt på, øh, på døden her, midt i cirklen. Den nye begyndelse, noget nyt, der skal til at starte, og der er altså fokus på maven. Og det er altså derfor, jeg nævner graviditet, øh, fordi det altså virkelig står, står tydeligt i den, her, i den her læsning. Hvor malting er, så hopper du altså ud af din skal her i maj i måned, eller du har muligheden for at hoppe ud af din skal og vende så du kan komme ud af det her mareridt som det føles du er i lige nu. Og, øh, og så kan du genfinde din egen magt, din egen styrke, altså øh, og, øh, og så får du altså mynterne strønning. Prøv lige at se, hun er i øvrigt også gravid. Bare lige bare lige for så der er altså virkelig noget med facilitet her. Når vi har farven rød, rød symboliserer stop, men rød er altså også seksuel energi, begær, sved på panden, når det, når det handler om alt det intime. Men møndernes dronning, hun er altså også businesswoman, altså hun er god til at indgå forhandlinger. Hun er hun er altså hun er god til til at håndtere hendes, hendes penge. Og, og, hun har virkelig en tendens til at få uh, små penge til at gro, til at vokse. Altså, hun er god til at investere. Hun er, hun er god til at få noget ud af, af, de kroner og ører, som hun har. Så der er altså også, uh, der er altså også fokus på, at i, uh, i maj måned kan du altså forvandle ingenting til noget guld, altså og jeg har lyst til at sige øh, sidder du derind, derhjemme med, med en lille øh, hobby øh, proces, hvor, øh, hvor du godt kan lide at renovere møbler jeg ved ikke lige, hvorfor det er det, der kommer ind til mig så er det altså nu du kan tjene gode penge på og, øh, øh, og købe noget bra, skulle jeg til at sige, og forvandle det til til magi, fordi der er altså nogen, der sidder derude, der har skruet hænderne ordentligt på, som kan få, få, øh, få penge for, øh, for det, de, det, de laver. Der er virkelig noget omkring fokus her, der er noget med at, at, at have øjnene på målet, så husk uanset hvad du går i gang med her i maj måned, og have fokus på målet. Øhm, og, og, og jeg har altså også lyst til at sige, at distancere dig en lille smule fra det følelsesmæssige, fordi du er lidt ved at drukne i alle de her, i alle de her følelser. Og når vi taler om, om sværene, og nu har du en del svære, Svær, svær taler altså også om at skære, skære fra, og, og lige nu der har du altså brug for at distancere dig en lille smule fra det følelsesmæssige. Øhm, der er, der er altså også der er altså fokus på det her med vækst og det her med at få få ingenting til at vokse til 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 lækre øh, hvad hedder det planter og, og, og godt og, og det gør altså noget godt ved dig det det får det får virkelig styrken frem i dig så øh, min opfordring til dig her i i maj måned, det er simpelthen at at puse hobby hobbyhylden af. Altså, så har du tidligere renoveret biler, så er det altså på tide, at du kommer i gang med det igen. Har du har du tidligere malet, tegnet, øh, strikket, whatever? Øh, du skal simpelthen i gang med de her hobbyer igen. Det kan få dig en lille smule ud af, af, det, af det følelser med hjørne, samtidig med at det kan bringe dig. Øh en større kontakt med dig selv i virkeligheden. Og det, og, det, og det kommer bare tilbage til mig i forhold til det her med graviditet. Øhm, og når vi taler om graviditet, vi kan tale om graviditet i, i fysisk forstand, men så har vi altså også sådan rent visuelt, at en graviditet er symbol på noget nyt. Så ved, at mig måned i al almindelighed for vægten er symbol på. Øhm, på det her med, at noget nyt er under opsejling. Og, øh, og, når vi, og når vi taler om barnet i maven, så er det her projekt ikke født endnu. Så der er altså noget nyt under opsejling i maj måned. Noget nyt til vægten. Noget, noget helt nyt, som altså først kommer til at starte i juni, juli eller august måned. Det er de tre måneder, jeg får, ser tydeligst for mig. Og det vil være lidt forskelligt fra, fra alle, alt efter hvor de er henne i deres øh, proces henne. Men jeg ser altså virkelig, at du genfinder din magt og din styrke her i maj måned. Får troen på dig selv, sætter dig et mål og går efter det. Du får altså også duen taget springet ud i det ukendte. Og når vi taler om duen taget springet ud i det ukendte, så taler vi altså også om det her med at tro på dig selv, ture at satse, ture at gøre en forskel. Og så får du altså kortet. Mirakler. Vid, at mirakler sker også for dig. Øhm, og øh, maj måned bliver altså måneden, hvor energierne vender for, for dig. Og, og de her tunge energier letter til det bedre, hvor du virkelig finder dit selvværd frem igen. Altså, jeg må sige, Vægt, det er virkelig en fin transformation, du gennemgår her i maj måned. Vær lidt tålmodig med dig selv, og, øh, og husk at passe godt på dig. Det var, hvad jeg havde til dig her for maj måned. Tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Smid mig endelig en kommentar, hvordan den her læsning var for dig, og ellers så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det rigtig dejligt. Hej hej.